Døden er et kæmpe emne at diskutere. Det er en ting, der er i alles liv på den ene eller den anden måde. Det er en af de eneste ting, som man ikke kan undgå. Og det er en ting, som vil ske for dig med 100% sikkerhed. Selvom døden er så stor en del af dagligdagen, så vil folk helst undgå at snakke om den. Det er som om det nærmest er blevet et tabu. Mange er bange for døden og bange for at tabe eller miste folk, de elsker eller holder af til døden, eller selv dø for den sags skyld. Og mange stiller sig det store spørgsmål, hvad sker der egentlig efter døden? Nogle mener, at deres sjæl forlader kroppen og flyver enten til himmel, eller også kommer man i helvede. Andre, som er overtroiske, tror, at hvis man ikke har fuldendt sit liv godt nok, så ender man som et spøgelse. Og andre tænker helt rationelt, at man sådan set bare ender nede i jorden. Man hører om folk, der har været ude for nærhedsoplevelser, og snakker om, hvordan de kan se lyset på enden af tunnelen, eller hvordan de svævede over deres egen krop på hospitalet, men hvorvidt det er sandt eller ej, det finder man jo aldrig ud af. Og det er nok det, der gør, at man er så bange for døden, det er, at man ikke ved, hvad der sker bagefter. Det er det ukendte.